Vi har været en tur forbi Stevns Klint, hvor vi har studeret naturen og klinten og dens forskellige lag. Enjoy! Hvad mener man var årsagen til den masseudryddelse, som skete for 65 millioner år siden? Man mener, at grunden til den store masseudryddelse var, for det første, at der engang var mange flere vulkaner på jorden, som alle gik i udbrud på omkring samme tidsperiode, og fortsatte med at være i udbrud i mange år. Vulkanudbruddet kaster en masse aske op i atmosfæren og blokerer for solens lys, hvilket gør, at planter ikke kan overleve, hvilket så gør, at planteæderne ikke kan overleve, og hvilket gør, at køderne ikke kan overleve. Og oven i det var der også et enormt meteornedslag, der også udslettede mange tusind af dyrene. Hvilke videnskabelige opdagelser ligger til grund for asteroidehypotesen? Et af de videnskabelige opdagelser, som ligger til grund for asteroidehypotesen, er for eksempel et meteornedslag, som efterlader et krater og en masse materiale, som man senere kunne finde omkring nedfaldsstedet. Hvad er fiskeleret? Fiskeleret består af fiskeskæl og af grundstoffet iridium, der er meget sjældent på jordens overflade. Det specielle ved fiskeleret er, at det ligger præcis på grænsen mellem kridttiden og tertiærtiden. Det var også der, hvor dinosaurerne og halvdelen af alle dyrearterne uddøde. Fiskeleret rummer en historie om asteroider, dinosaurer og massedød. Det var geologen Johnstrup, som navngav fiskeleret i 1876. Lagene under fiskeleret kaldes kridt. Hvad består det af? Kridt er en form for kalksten, som hovedsageligt er dannet ved hærdning af slam, bestående af kokolitter, som er alger med kalkskaller, og i mindre grad af foraminiferer, som er encellede dyr. Lagene over fiskeleret kaldes kalk. Hvad består det af? Kalk består hovedsageligt af mineralerne kalcit eller aragonit, og er et af de væsentligste råstoffer i den danske undergrund. Hvordan dannes flint og forstenede dyr? Flint er en hård sten, som man mener stammer fra de opløste skeletter på kiselsvampe, der levede på havbunden. Efter svampenes død gik deres kiseskeletter i opløsning og blev udfældet som flint i gravegange lavet af krebsdyr nede på havbunden. Det er kun få organismer, som bevares som forstenede dyr. En af grundene til, at et organisme bevares, er, at det består af modstandsdygtige bestanddele af en eller anden form for hårvæv, som f.eks. knogler eller skaller. Kun under helt særlige omstændigheder og få tilfælde kan bloddele som hud og muskler bevares. Et forstenet dyr kan kun dannes, hvis organismen bliver begravet i et iltfrit miljø, hvor nedbrydende bakterier ikke kan leve. Hvilke dyr udlevede ved asteroidenedslaget? Hvilke overlevede og hvorfor? De dyr, som udlevede under asteroidenedslaget, var dinosaurerne. Der var mange havdyr, blandt andet hajer, fisk, nogle typer blæksprutter, krokodiller, skildpadder, fireben og nogle fugle og pattedyr, som overlevede asteroidenedslaget. Årsagen til, at de dyr overlevede, var på grund af, at de kunne tilpasse sig de ændrede livsforhold, formerede sig hurtigt og kunne spise lidt af hvert.